Hej, mit navn er Amanda Louise. Jeg er fysioterapeut og personlig træner, og jeg hjælper dig med at få bevæget kroppen, uden at det føles uoverskueligt. I dag for eksempel har jeg en kort træningsvideo med 4 mobilitetsøvelser til øvre ryg, skuldre og bryst. Øvelserne de stiller ikke særlig store krav til sådan din kondition, så selvom du starter fra 0, så kan du sagtens være med i dag. Hvis du har skader eller andre ting, der gør det svært for dig at bevæge dig og være nede på gulvet, så kan det være, at du skal springe den her video over og i stedet kigge på nogle af mine andre træningsvideoer. Dem kan du finde på playlisten, som jeg linker til nede i videobeskrivelsen. De her øvelser er særlig gode til dig, der måske sidder på kontor eller bare ikke har bevæget dig i lang tid, sådan så du føler dig lidt stram hen over skuldrene. Du trænger til at få åbnet op i øvre ryg og i hele overkroppen. Hvis det er dig, hvis det er noget, du godt kunne tænke dig at få løsnet lidt op i, så er de her øvelser lige præcis til dig. Vi kommer til at lave 3 sæt med 10 gentagelser af hver øvelse. Det er helt frit for dig, enten at skifte en øvelse ud, eller justere op eller ned i gentagelser, så det passer til dit niveau. Og hvis du ellers er klar, så lad os mødes over på gulvet. Når du kommer ned på gulvet, så lægger du dig på den ene side, træk knæet op til brystet, og lad den arm, der peger ned mod gulvet, blive strakt frem foran dig. Og så lader du håndfladerne mødes, så begge arme er strakte. Det kan være, at du har brug for en pude til at støtte hovedet her i positionen, men det er også okay bare at have hovedet, som jeg har her i videoen. Nu lader du den øverste hånd gå hele vejen op over hovedet over på den anden side, så du ender med at have begge skuldre i gulvet og brystet pegende op imod loftet. Prøv at strække igennem i albuen, og lad gerne øjnene følge hånden og dreje hovedet med, så du får et stort twist i rygsøjlen helt op på nakken og hele vejen ned i nedre ryg. Vi laver som sagt 5 gentagelser her på hver side. Sørg for at gøre det langsomt og kontrolleret. Bliv ved med at trække vejret hele vejen og bliv ved med at trække knæene op til brystet. Når du har lavet de første 5 gentagelser, så vender du dig om på den anden side. Og gentager det samme her, den samme position, knæene op til brystet, armene strakt frem på andre, håndfladerne samlet, og lad den øverste hånd køre hele vejen op over hovedet, og hen bag dig, så begge skuldre er i gulvet, kig efter hånden og prøv at strække albuen så meget som muligt. Det er okay, der er et lille knæk i albuen, men jo mere du kan strække, jo mere finder vi mobiliteten i øvre ryg og skulderen i stedet for blot i albuen. Og igen her laver du 5 gentagelser. Du må gerne lave det langsommere end mig eller hurtigere end mig, men sørg for, at du har kontrol over bevægelsen hele vejen igennem. Sidste gentagelse her. Og så kommer du op på alle 4. Vi skal til at lave den, der hedder cat-cow. Knæene lige under hoften, hænderne lige under skuldrene. Tag en dyb indånding, og på din udånding, der runder du ryggen. Kigger ind mod din navle. Trækker vejret ind, svejer i lænden, kigger op imod loftet. Sørg for, at du laver den her bevægelse langsomt og kontrolleret og i takt med din bevægelse. Så hver gang du puster ud, starter du med at runde i ryggen, kigger ind i navlen. Og hver gang du trækker vejret ind, så svejer du i lænden og kigger op imod loftet. Igen her har vi 10 gentagelser, og det er altså 10 gentagelser af først udånding og så indånding. Fortsætter hele vejen her, langsomt og kontrolleret. Hvis det passer dig, så følg min rytme, men du kan altså også enten gøre det hurtigere eller langsommere, alt efter hvad der passer med din vejrtrækning. Når du runder og svejer i lænden, så prøv at gøre bevægelsen langsom, så du dermed føler, at du kan følge bevægelsen virvel for virvel, helt ned fra lænden og helt op til nakken. Runder så meget du overhovedet kan, skubber gulvet væk fra dig, skuldrene op imod loftet, og svejer så meget du kan, lad navlen droppe ned imod gulvet. Sidste gentagelse her, og vi mødes på midten på alle 4. Herfra så lader du hofterne glide tilbage, strækker armene frem foran dig, placerer en hånd på baghovedet, og så laver du de her upper back rotations, så albuen kommer ned og rører gulvet foran dig, og så løfter du op, og målet er, at du kan komme hele vejen op, så albuen peger lige op imod loftet, som jeg viser her. Vi laver 5 til hver side, 10 gentagelser i alt, og lad være for tvivl, hvis du er mere begrænset i dit bevægeudslag. Det er helt okay, at bevægelsen er mindre. Det kan også være, at du oplever, at der er forskel på bevægelsen, så den er
større til den ene side end den anden side, og det er altså også helt fint. Det der målet her, det er bare, at vi nyder at få åbnet op i brystet, åbnet op i øvre ryg, åbnet op mellem ribbenene og lavet de her gode bevægelser, hvor vi virkelig får luft i lungerne og åbnet op mellem skulderbladene. Herfra kommer du hele vejen ned på gulvet, strækker armene frem foran dig. Vi skal lave en Superman til internal rotation, så løft op og se, hvor langt tilbage dine hænder kan komme. Målet er, som du kan se her, at du kommer hele vejen tilbage uden at røre hoften, uden hænderne rører hinanden og krydser håndfladerne over hoften. Det kræver en del indad rotation i skulderen, og det er ikke sikkert, at det er muligt for dig, men gør det så godt, du overhovedet kan. Jeg skal nok vise nogle variationer her lige om lidt. Det, der er vigtigt, det er altså, at du løfter op, så du løfter overkroppen fra jorden så højt, du kan løfte hænderne op, så når du hænderne går hele vejen tilbage ned mod hoften, og når du rammer hoften, så kan du stoppe der, eller du kan løfte hænderne over hoften og lade dem krydse over hinanden. Hvis de kan krydse, så er for at skifte håndfladen, der er øverst på hver gentagelse. Som du kan se her, så kan du også bare vælge at stoppe her ved hoften og så komme tilbage igen. Vælg den variation, der føles rigtigst for dig. Har du lyst til at presse din mobilitet, så kan du prøve at krydse over, og ellers så er det altså også en rigtig, rigtig god øvelse for både ryg og skulder, blot at løfte op og komme hen til hoften her. Det var simpelthen hele første runde, og enten så kan du stoppe for i dag, eller så kan du være med her, hvor vi fortsætter med to runder mere, så vi laver tre runder af de her fire øvelser i alt. Næste det er vores floor wipers igen her, så ned på siden, knæene op til brystet, og lad hånden gå hele vejen over på den anden side. Jeg vil lade dig lave øvelserne i fred nu, men der er en lille pling-lyd hver gang du skal skifte øvelse, så du ikke behøver at kigge på skærmen hele tiden. Og så ønsker jeg dig bare en rigtig god fornøjelse. Vi snakkes ved, når du er igennem hele programmet.
Super godt arbejde. Jeg håber, du fik løsnet godt op i overkroppen, at du nu er klar til resten af din dag. Uanset om du har en travl eller stille dag foran dig, så er det altid dejligt at få lidt bevægelse ind. Og jeg håber, det hjalp dig med at kunne mærke din krop bedre, komme ned i kroppen. Og at det var lige de 5 minutter, du havde brug for, som din lille pause i en ellers travl hverdag. Uanset om du gerne vil i gang med mere bevægelse, eller bevæge dig mere, eller om du ønsker at få et mere nydelsesfuldt forhold til bevægelse, så husk på, at du kan få hjælp af mig. Du kan læse mere omkring, hvordan jeg kan hjælpe dig, ned i kommentarfeltet. Og så vil jeg bare sige, at jeg håber, at du havde en rigtig dejlig træning. Det var en stor fornøjelse at have dig med her, og jeg håber, at du har fået mere energi til livet. Tak for nu!